Kender det, man løber i en 25 minutter sådan noget, og hvert skridt bare it's raining tacos. Na, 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 na. Og man starter bare forfra efter en takt sådan noget, sådan noget. Det er den samme to takter, man har op i hovedet hele løbeturen igennem. Kender det? Det er så irriterende, men også sådan lidt befriende. Men hey dudes, det kom Kina her. Velkommen til We Need To Go Deeper. Sidste gang spillede vi med Versinger. Det gik rigtig, rigtig godt, så der Elian har meget at skulle leve op til i den her episode, ikke også? Og El, har du nogen idé om, hvad det overhovedet er, du skal? Jeg skal lade være med at dø, tror jeg nok. Og så skal jeg vinde. Hvordan vinder man? Vi skal faktisk arbejde sammen, ikke også? Nå ja, men kan jeg så vinde i at arbejde sammen? Det tror jeg ikke, du kan, vel? Men det der skal ske, vi har taget en ubåd, der hedder Perlen. Den er også, der skal vi kun være to til at styre den nemlig. Der er også den her, der skal være 2 til 3. Og så er der den her, der skal være 3 til 4. Og det er lige den også er, den der. Vi tager den her. Vi kunne godt tage den her 2 til 3. Men det, der skal være lidt mere erfaren, tænker jeg. Siger du, jeg ikke er erfaren? Jeg har faktisk gået til ubåd, da jeg var lille. Okay, så tager vi den, mand. Så tager vi den, 2 til 3. Ellen er klar. Ikke også? Så skal vi skal bare dybere ned, Ellen. Hele tiden. Vi skal dybere ned, og så skal vi ind. Okay, loadout, det har jeg glemt. Du skal vælge et item. Jeg er kun wrench. Det har jeg også kun. Confirm, den er helt vildt god. Så klar. What? Hvad er det for en beskidt ubåd, vi er på? Hvorfor har du kun underbukser på? Godt at se dig. Fordi jeg ikke vil have noget armor endnu. Der kan man sove herinde, ikke også? Og så får genereret man liv, så vidt jeg husker. Husk, håber på døren der, den bider helt vildt. Ja, jeg prøver. Herover, ikke også? Der har vi roret. Dips. Du kan lige... hvordan er jeg kommet ud? Det har jeg glemt. Middle mouse. Command. Sådan. Hvordan er jeg kommet ud af den? Jeg ved ikke. Det er dig, der spillede det før. E. Man trykker på E, ikke også? Prøv at kontinuere at trykke på E. Okay, jeg skal lige... Sådan, ikke? Kan se det? Jeg kan godt tage meget mok her. Chill. Chill. Prøv lige at se her, mand. Chill. Prøv at se, hvor vild den er, den her. Jeg kan ikke se noget, fordi jeg er inde i ubåden. Yes. Hvordan skyder man? Det er der en anden, der skal gøre. Så prøv at se her. Så skal vi vise dig resten af båden. Nå, her, ja, okay. Det er også rigtigt. Der er etage mere. Hernede, ikke også? Jeg kan ikke helt huske, hvad der man gør. Du må ikke trykke på den her i hvert fald. Det er helt sikkert. Men det er hernede, man sådan skal vælge, hvad der skal have shields og hvad der skal have power. Ikke også? Så vi kan sætte power til shields, power til lys, der er power til motor guns. Og power til guns. Ja, så til guns. Flere guns. Ikke helt se på, hvad den her gør. Ah, ja. Okay, fik du lige stød der, eller hvad? Ja, jeg kom til at fejre vores MP, tror jeg. Så nu kan vi sikkert ikke sejle lidt tid. Men det finder jeg. Her skal vi lade torpedoerne. Jeg prøver at skyde. Tager en torpedo her. Oh. Ja, skyd. Sæt den lige i gang. Man skal gøre et eller andet med den. Den er overhovedet ikke glat, den er. Det er sikkert ikke her, den skal lades. Lad os lige prøve at se. Jo, den skal ind i de her rør her, og jeg kan ikke huske, hvordan man åbner. Jamen, du har ikke tændt for strømmen, jo. Nej, det er nok det. Sådan. Okay, nu er der sikkert strøm på, ikke også? Ja. Sådan der. Yeah. Og så skal den her over. There we go. Okay. Vil du styre gunsene, mens jeg lige tager os dybere, så? Ja, det er fedt, mand. Okay. Hvad skal jeg skyde? Du har to våben. Du har et maskingevær. Er det dig, der skifter eller mig? Du har maskingevær, og du har sådan en til at... Okay, den er det lige en maskingevær, den er. Jeg skal lige prøve. Og den har du uendelig skud til, så vidt jeg husker. Jeg er ikke sikker. Sådan. Jeg skyder nogle fisk, vi skal have. Du er så sej. Because we need to go deeper. Vi må ikke ramme de der, fordi så går der hul i den. Og så har vi balladen, ikke også? Så skal du lige løbe over og trykke på motoren, som stopper. Okay. Vi skal finde skatte. Det er det, vi skal. Vi skal finde... Søstjern! Vi blev ramt af et eller andet! Det er en søstjern! Er der vand i vores båd her? Jeg går lige ind og... Ja, der er en lille smule vand her. Prøv lige at fikse det, mand! Okay. Sådan, jeg har lavet den nu, ikke? Kan du tæve den her søstjern? Jeg slukker lige båden, så vi lægger for anker, ikke også? Hvor den hen? Den sidder på mit ansigt. Sluk den lige! Det er selvfølgelig ærgerligt. Sådan, jeg har reddet dig nu, ikke også? Sådan. I saved you. Men El, det er dig, der skal styre sådan power os. Så lige nu skal du gå hen og styre power, og så skal du først skyde, når der er noget, vi skal skyde på. Nej, jeg troede, jeg skulle skyde hele tiden. Nej, jeg skal ikke skyde hele tiden. Nå, hvad er det for en power, du gerne vil have? Bare giv den på 2. Værsinger var meget bedre. Sådan, jeg har givet den power. God damn it.
Du startede EMP'en. Du sagde, jeg skulle give den to. Jeg trykkede to gange. Du kan ikke sejle nogen. Power den her over. Nå. Den er power. Det kan du ikke nu. Nu holder vi her. Jeg gør det her. Fedt, mand. Sådan. I did it. I did sådan. It. I did it. Åh, ja. Jeg ligger lige og slummer jer i humor. Vi skulle have taget den mindre ubåde. Sig det bare lige. Du kan da stadig nå at skifte over. Det kan jeg med mig. Det kan du chance. Nej. Vi kan også sige, at du styrer ubåden. Fedt, mand. Ja, det gør jeg. Jeg styrer. Så får du alt det, du har brug for af mig hernede. Du siger bare, hvis du skal bruge noget power. Oh. Du siger, hvis du skal bruge noget fart. Skal du have fart? Skal du have fart på det? Ja, jeg har mere fart. Der er for lidt fart. Sådan. Var det bedre? Det var bedre, ja. Du må ikke sejle ind i noget. Håber, pas på narvalen dernede. Skyd den! Okay. Oh, ser du der? Hvordan er man skifter våben? Ja, vi skal ned, kompil. Du skal ned? Ja, jeg prøver at komme ned, ikke? Hov, du skal ind i den her konkylie. Shit! Det kan jeg ikke vide. Sådan, så sejler vi. Nå, nu er vi på vej ned, ikke? Vi skulle have været ind i den her konkylie, mand. Nej, vi skal ej, mand. Vi skal herned. We need to go deeper. Skyd den. Det prøver. Den ødelægger vores båd fuldstændig, den der. Ej, den gør jeg. Prøv at se, der er sådan nogle kraken herovre. Oh god. Oh god, El. Så jeg prøv at se, nu krammer jeg den. Det kan den godt lide. Okay. Ja. Sådan. Jeg tror muligvis, at der er vand inde på os. Det tror du er ret i. Okay, hvis du lige sejler væk fra den, så sørger jeg lige for at redde vores båd her. God dang it, El. Jeg fikser det. Oh nej. Prøv lige, den er helt hurtig, den der. Oh nej. El, det hele er noget gøjl hernede. Okay. Hypothermia. Men det er da fordi, der er vand over det hele. Jeg er gammel med at dø, Kampin. Du er ved at dø, ja. Hvorfor? Albert, skal jeg også være at dø nu? Det er også fordi, du ikke har skudt den der. Du skal skyde den. Du skal hjælpe mig med at gøre det her. Det er det første, man lærer, når man går til ubåd, Kampin. Skyd en arm af. Hvad skal jeg? Jeg kan ikke gøre det her alene, mand. Kan du sagtens? Nu er jeg også hypothermia. Jeg er muligvis død. Er du død? Ej, jeg er et skelet nu. Så starter mit liv som skelet, jo. Det er fint nok. Så er det skeletlivet nu. Ja. God damn it, El. Hvad ser jeg meget bedre til det her? Altså, du har taget den forkerte ubåd, jo. Jeg tog den perfekte ubåd. Jeg er også død nu. Okay, det var skønt. Vi nåede 791 farvene. Vi dræbte ikke noget. Fik det er virkelig ikke meget. Okay. Okay. Det var virkelig godt. Tak fordi du var med. Det var en drøm, Kampin. Nu vågner vi op på perlen. Nu tager vi videre med den lille ubåd til Ellen Gaming her. Jesus Christ, mand. Det er okay. Nu har jeg gjort det lidt nemmere for os selv, ikke også? Så nu burde det være super nemt. Hvorfor det? Fordi det var svært for os. Det var for svært for os. Ikke også? Vi har den lille ubåd nu. Nu skal vi ikke alt det der andet der. Tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal. Men det bliver nemmere nu. Okay, det er jeg faktisk ikke sikker på. Den, der er kæmpe stor, den her ubåd. Den har nøjagtigt det samme, mand. Men den er til to med, den er til to personer. Okay. Den er til to personer, den er åbenbart. Okay. Åbenbart forestiller vi skal gøre nøjagtigt det samme. Fedt, mand. Det bliver godt, det her. Skal jeg lige lære dig, hvordan det her power hernede fungerer så, inden du bare starter EMP'en igen? Ja, det ville være fedt. Fordi det var, okay. Det var en anden type ubåd, jeg gik til der, hvor lille kom kigen. Det var ikke helt den samme. Det var en ældre model. Det du gør, ikke også? Når jeg skal have mere power eller mindre power, så går du hen til denne her. Og så kan du trykke op og ned. For at mere power. Nu sejler vi. Vi sejler. Den har to power, den her. Men jeg skal sådan. Lige op og styre den, hvis vi skal sejle nogen steder. Jeg har fjernet poweren. Okay, jeg er klar. Okay, giv mig én power. Forsigtig nedad. Woop, yes. Så er vi i gang. Okay. Så jeg siger til, hvis der kommer noget fjendtligt, og du skal bemande torpedoen eller sådan noget. Du kan lade torpedoen i mellemtiden. Det er da genialt. Jamen, jeg er lidt træt. Jeg tror, jeg går i seng. Du skal lade torpedoen lige pludselig, og så er det jeg har ladet torpedoen. Jeg har ladet torpedoen. Rulle nu. Vi er på vej dybere. We need to go deeper. Der. Okay, vi har ikke engang haft vores første eventyr nu. What? Det der mega eventyr, det er. Nej, eventyr er, når vi kommer ind i huler og sådan noget, og finder loots. Vi skal have loots. Hvor? Dræb den der. Jamen, det er mega langsom, den der kanon. Mega langsom. Den kommer altså tilbage nu. Ja, men jeg skyder den også. Yes! Jeg lader lige igen. Very nice. Åh, El, der kommer en nu. Så skyd. Au! Hvorfor er de så hurtige, de der? Der er to, El. Der er to. Du skal skyde med torpedoen, hvis de skal dø. Jeg prøver.
Hvorfor er den der ikke, torpedoen? Det er ikke særlig intuitivt, det her. Det er dig, der ikke er særlig intuitivt. Sådan. Skyd den næste også, det kunne være fedt. Ja, sådan. Yes, sådan. Okay. Så gå ned og slå motoren fra. Jeg skal lige lade, sådan. Nej, slå motoren fra med det samme. Vi skal ikke reparere. Sådan. Vi skal reparere alt. Ja, jeg reparerer over det hele. Hvor er hullet henne? Der, hvor der er huller. Der er masser af huller. Der er huller der. Okay. Du skal slå på mig, eller hvad? Du skal lave dem. Au. Jeg er blevet søsyg. Også mig? Hvordan kan jeg blive søsyg? Hvem er det der fiskehørmet hernede? Jeg ved ikke, det vil du da ikke. Okay, jeg ved ikke helt, hvad vi gør med det der søsyg. Jeg går i seng. Jeg gider ikke hvad. Jeg går med i seng, så. Sådan. Oh, det er min seng, den her. Vi bor... Jeg har bemærket, at der ikke er noget toilet i øvrigt her overhovedet. Det var måske det, der var på gulvet dernede. Ja, det kan være, at der var nogen af os, der havde brugt det på gulvet. Var det dig? Du går kastet op over det hele. What? Næ. Det var da vildt langt. Okay. Ja, så vi skal have noget power. Jeg tænker, vi skal i land på en eller anden måde nu, ikke? Så vent lidt. Giv mig en lille smule power. Giv mig en power. Være. Ja, sådan. Og så må du hellere lade de der torpedoer der, fordi... Jeg har lavet dem, inden jeg ordnede hullerne, mand. Har du lavet det alle tre? Nej, okay. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lade tre. Hvorfor kan du ikke det? Fordi så skal det mere power, tror jeg. Er du klar? Jeg drejer. Yes! Super. Yes! Very nice! Ej, nu går det da meget godt. Hey, det er så dårligt før. Ja, det var fordi, det var en dårlig båd. Det var fordi, det var dig, der styrede før. Det var det, der skete. Okay. Det var en anden ubåd, jeg gik til, der var lille komkin. Er du stadig søsyg, eller? Lad mig lige se. Yep. Okay. Jeg ved ikke rigtig, er det ikke bare noget, man ligesom vokser fra? Jo, nu sker noget. Jeg ved ikke, tror du, man må ramme de her? Ja. Okay, jeg kan godt forstå, at man bliver søsyg, som jeg sejler, vil jeg sige. New death record! Vi har vundet spillet, mand! Du har fået en ny depth record. Jeg har ikke fået noget smelt. Hå! Stor hej! Ja, vi skal lige dreje. To! Okay, det var fint. Jeg skal lige lade. Sådan. Lade? Du havde da to! Nej, jeg kan kun have en. What? Seriously? Der er en. Ja. Arh, den pider helt vildt! Der er to, el! Goddammit, der er huller. Lav dem lige her. Okay, slå motoren fra. Ja, det gør jeg. Du skal bare koncentrere dig om at skyde. Det er jeg. Got it. Der er en mere, mand. Okay, den klarer du. Jeg reparerer huller. Jeg ser her. Jeg reparerer huller. Okay, hjælp med at reparere huller. Yes. Hvor er der huller henne? Det er alle steder. Jeg synes også lige, at vi blev hårdt ramt der. Ja, vi dør nu. Vi dør mega. Nej. Vi overlevede. Jeg gjorde det. Jeg har altså ikke mistet noget liv, så jeg behøver ikke sove. Jeg har mistet næsten alt mit liv. Du går bare og kaster op alle steder. Okay, det var tæt på, at vi døde der, men vi gjorde det åbenbart ikke. Vi har overlevet. Det er bare søsyg. Man skal lave de der huller helt. Så længe de der buler stadig er der, så er de ikke lavet. Nå. De skal laves helt alt. Det tror jeg også, jeg skal være op på max. Sådan, der nu. Der nu. Så forsvinder vandet også. Okay. Undskyld mig. Okay. Hold nu. Jeg går lige op til broen. Captain on the bridge. Det skal jeg noget power, eller hvad? Du skal tage skjoldet lidt en... Eller tage skjoldet to ned. Ja. Giv lige mig selv en gun, og så... så har han fået to. Godt lavet. Sådan, du har fået power. Okay. Jeg ved ikke, om vi kan komme igennem det her bare sådan. Kan vi godt. We're doing Intet it. Problem. We are doing it. Burn. Der er en ny en, der vil slås. Ja, jeg drejer kanonen. Nej! Den fløj lige forbi. Okay, der er et hul her. Jeg ordner lige. Jamen, du skal skyde den der først. Den laver bare flere huller. Ja, det kan vi snit lort. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan ikke vende mig til den måde, den er på den. Jeg bliver med at trykke på den forkerte knap. Okay, nu har vi bladet ned. Jeg kan ikke se noget. Jeg prøver at kan ikke se, hvor godt den er. Ja, sådan. Ja, okay. Jeg ved ikke, om vi skal slukke motoren, mens vi lige prøver at reparere den. Nej, det er fint. Jeg ordner den. Jeg drukner alt!
Der er en stor krabbe, der dræber mig! Elliot dør! What? Hallo, hvorfor har du inviteret ham derind? Jeg ved ikke, hvor den kom fra, mand! Okay. Sådan. Okay. Jeg har mistet min skruetrækker. Nå, jeg har nakket ham her. Ja, der er alle mulige huller i båden, eller? Ja, jeg prøver at lave det, mand. Jeg kan ikke lave noget med min, uden min skruetrækker. What the crap, hvad sker der her? Du må lige finde den frem, mand. Jeg ved ikke, hvor den er. Ja, hvor er der flere huller henne? Oh, jeg kan ikke komme op, jeg kan ikke komme op af min seng nu, eller? Jeg drukner. I'm drowning, El. El, save me. Jamen, jeg ved ikke, hvor de er. Jeg tror, der er nogen, der bider os. Der er en blæksprutte. Jeg tror, der er nogen, der bider os. Jeg tror, det er en blæksprutte. Okay, det må du lige klare. Der er en blæk. Okay, jeg er død. Nej! Hvad er det for det eventyr, du har lukket mig med ud på? Hvad er det, El? Døde du? Ja, det der blæksprutte, den smadrer bare det hele, mand. Vi har ikke engang haft det eneste eventyr, du. Hvad kalder du så det her, vi har været ude på? Det er ikke et eventyr. Okay. Det kan vi gøre bedre, det her. Det kan vi gøre bedre. Vi tager en sidste. Altså, jeg kan ikke gøre... Jeg sidder fast i den her... Nej, det gør ikke. Jeg gør det nu. Okay, jeg tager kampen op mod den der blæksprut der, eller hvad der er. Den har lavet kæmpe hul hernede, jeg siger det bare. Åh ja. Åh ja, det kan jeg godt se. Åh ja. Prøv at se, hvor meget dybere vi kom. Vi er ikke engang kommet til første sådan safe point endnu. Vi er ikke engang kommet vi er halvvejs til første boss selv. Det er jo en halv sejr så. Vil du styre, og så gør jeg det andet? Skal vi prøve det? Det kan vi godt prøve. Jeg tænker på, at jeg er mega god til det hele. Så. Det forestiller mig også. Ja. Jeg falder lige ned der. Okay. Så du må bare sige, hvad du vil have. Vil du have lidt shield? Vil du have lidt power? En lille smule power, tak. Værsgo, mand. Der er gratis power lige der. Du får lidt shield også. Værsgo. Det er flot shield, det der. Jeg går op, så lader jeg nogle torpedoøjle. Gør det, mand. Giv den gas. Jeg har altid tre torpedoer klar her, ikke også? Jamen, der var ikke plads til tre, jo. Jo, skal du bare have to gange power på torpedoes. Jamen, det fik jeg jo ikke. Men det kan du bare tage, mand. Det har jeg da taget. Nøh, jeg har travlt med gunnen, jo. Jeg kendte engang en godt... Ej, han sagde det dummeste. Han sagde, den her fisk, ikke også, Kim-Kin? Den smager ligesom en god bøf. Du har bare fordrejet det der. Du sagde, at den ville smage som god bøf. Du har ikke fået sådan en fisk, jo. Jeg garanterer dig for, at den ikke smager som en god bøf. Jeg sagde, det var lige så godt. Men det var det ikke. Det er det samme. Du har ikke smagt den, jo. Uanset hvad, så ville den ikke smage som en god bøf. Det ville den ikke, El. Var det en sej, du sagde, der ville være lige så god som en bøf? Den er bare lækker. I did it. Yeah. Sådan. Okay, hvad mener du med, at det ikke er intuitivt? Det her, det er da sygt intuitivt. Til højre og venstre, skift... No. Jamen, det er det, godt, jeg bliver ved med at blande dem sammen, så jeg kan ikke finde hvilken vej. Tunge lige i munden. Ja. Prøv at se, jeg styrer på det, mand. Der er en stor fladfisk, El. Og en haj også, der er også en haj. Ja. Okay, chill. Der er en fladfisk og en haj. De er begge to sure på os, tror jeg. Skyd dem. Oh yeah! Sådan! Oh yeah! Yes. Sådan! Jeg holder kursen! Jesus! Okay, jeg har en torpedo tilbage, El. Ja. Yes! Okay. Nu der er en! Hej mere! Jeg er ude og genlade. Okay. Der er hul i nu. Der er hul i nu. Ja. Der er to hejer! Okay, jeg prøver at skyde dem. Sådan der. Der er tre hejer! Det kan godt se. Det er ikke, hvad der er sket der. Okay, jeg tror muligvis, vi kan være safe her. Skal jeg slå... Jeg slår motoren fra, skal jeg gøre det? Ja, jeg gør det. Okay. Motor. Sådan. Så er der mere skjold på. Der er en hej. Okay, jeg tager hejen. Ja. Jeg prøver lige... Yeah! Tager mig lige hullerne her. Det går sygt godt nu, jo! Sådan der. Der er stadig hul et eller andet sted, tror jeg. Der er noget, vi mangler, ja. Der her. Den er der. Sådan, okay. Sådan fik det igen, mand. Boop. Okay. Okay, du kan faktisk lige skyde en haj mere i horisonten der. Den ser meget rigtig sulten ud, ja. Okay, jeg tager den. Jeg kan ikke se den på min skærm. Okay, men den er helt op i venstre. Hvad ser det? Okay, rull nu.
Rul nu. Skal vi klare, vi skal ikke bare mere power på? Jo, jo, giv lidt mere power, mand, så finder vi den bas, mand. More power, skør det af. Okay, rul nu. Der, så får du en power der. Du kan også bare sige til, hvis du vil have meget power, så. Okay, nu er der to. Skyd. God damn it, El. Skyd. Sådan. Åh, oh, nej. Åh, den skal have mange skud, den der. Sådan. Så du lige der mig. Kan godt, der kan godt være hul. Der er hul. Jeg fikser lidt hul. Er det fint? Okay, jeg fikser det, El. Sådan. Vi er good, man. Vi er good. Hvis du ser en stor konkyl eller sådan noget, så er det der, vi skal ind. Okay. Sådan en hule eller et eller andet, ikke? Det er der, vi kommer til at lave alle vores skryn på det her eventyr. Åh, big box simpelthen. Big box! Der er en svær fisk, du. Ja, jeg kan godt se, bider den der. Hvorfor er den så hurtig? Jeg ved ikke, den blev suget ned her, du. Vi skal bare efter den. We need to go deeper. Sådan det. Det her. Oh, der er noget en hule der. Ja, ind i den. Oh. Yes. Vi gjorde det. Undersea lærer. Der er hul i et eller andet. Jeg er blevet fanget af en robot, tror jeg. What? Lærer Guardian. Han har mig. Er du hvad skal jeg så gøre? Du skal ikke gå ud. Jeg har ikke gjort noget. Ja, det skete ikke. Han har bare til. Han tog mig ud af ubåden. Ja, dammit. Jeg prøver. Okay, jeg fik så lige hullerne. Inden jeg er næsten død. Er du død? Jeg er næsten død. 8 liv tilbage. Hvordan kommer man ud? Du sagde ikke! Du... Okay, jeg er nu. Hvordan, jeg har nu. 4 liv! God 2 liv! El. Du advarer mig ikke mod det her! Okay, hvis... Okay. Okay, det er en dårlig plan der. Nu dræber den også mig. Hvad sker der? Hvad? Fedt eventyr, du tog os ud på, mand. Du sagde, at jeg skulle hen til de der steder, og så er det bare vores sikre død, mand. Jesus! Så kommer vi bare ind til os i hulen, og så er der en lærer guardian. Jeg siger, der er en lærer guardian, mand. Det var mega fedt. Nå, tak for lige så meget alle sammen. Det var mega fedt. Dejlig eventyr. Vi er lige så godt deeper. Jeg tror, vi spiller det med værsinger i stedet for næste gang. Jesus Christ, mand. Skal bare lære at slå ihjel, kom King. Goddammit, jeg troede ellers, det gik så godt der. Vi har ikke fået noget loot eller noget som helst. Vi dræbte sygt mange fisk. Og... Okay, men hvis I gerne vil have en par to med den mandhjel, og we need to go deeper, også? Så er det like-nam dernede. Dislike, det skal være på Elgens kanal, har vi aftalt. Hop. Og så, ja, skal vi ikke bare sige det? Og så ses vi alle sammen på den anden side i næste afsnit.